Halløj, og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny update. Den første update i sæson 8. Og jeg er ikke ved at spille nu, så jeg ved ikke præcis, hvor meget der er sket. Man kender Fortnite, så er det nok ikke så meget. Jeg ved, der er kommet nogle chili chok choks. Ikke chok choks, chok splashes. Og normale chok splashes, altså også tilbage igen. Som er egentlig bare nogle chok splashes, man kaster, som så også giver en chili effekt samtidig med. Og de skulle vist have erstattet sløbkanonen. Så den er ikke med mere, hverken i lagmager, eller hvis ham der fyren, der sælger den, omkring Lazy, The Bread, ham der hotdoggen, han sælger også de der nu, sådan som jeg forstod det. Så hvis du nakker en lagmager, så får du de der, jeg ved ikke, hvor mange du får, om det varierer, men du får nogle af dem i stedet for sløbkanden. Og det synes jeg også er fint nok, fordi jeg synes, den her er træls at spille mod den der sløbkanden. Den er også dejlig at have, virkelig dejlig, men det der med den charge infinite, det er lidt strong. Den var der med bandagebazookaen, fordi den gav kun HP. Den havde folk ikke noget imod på samme måde, hvor den giver skjold, så hvis man venter længe nok, så får man fuld liv igen. Det er lidt voldsomt, synes jeg. Bandagebazooka må jeg godt tilføje igen for min skyld. Jeg vil nok ikke bruge den så meget, men den er nok meget rar at have. Så ja. Udover det, så er der kommet nogle flere styles, ting og sager, de har ligget her. Der kommer de her tuna fish. Jeg har lige claimet den her en her. Men så er der sådan... Dem her, der skulle man jo samle de der farver for at få dem. Her, der skal man gøre nogle forskellige ting. Den her, dem skal man have ved at få dem i battle passet. Meget simpelt. Den der ved man ikke endnu. Åben kister i sideways, jeg vil ind i Team Rumble. Der er lige klar lidt. Så man har klar nogle bounties, man skal consume forest items, man skal besøge forskellige landmarks, man skal bruge bars, fange nogle fisk i den her fishing collection. Der mangler to. For den der, skal jeg craft items, jeg skal køre i et køretøj, jeg skal... besøg Alien Craft Site, Cube Monsters, Defeat en Cube Assassin. Den fik jeg så, jeg ved ikke, hvad jeg har gjort for at få den, og det samme med den, den ved heller ikke, hvad jeg har gjort for at få. De var der bare til, at jeg kunne tage dem, da jeg startede spillet, og den der skal man så have alle de andre, tror jeg. Den var den point, jeg gør bare lige unlock nu. Jeg venter bare lige. Se. Jeg kan godt, der var sådan unlock all knap, men det er der ikke. Og så er der kommet de her bonus styles, ligesom sidst, hvor det burde jeg faktisk have gættet, at de ville gøre noget i den her stil. Så de første, de er blå. Hvor den blå cube så er inde i. Man kan se den sådan inde i tøjet. Man kan se, hvor man kigger hen. Det gør meget sejt. Og så... man kan lige se chimpansen, hvis man er interesseret i det. Og så her, så betaler det samme igen, bare det er lilla. Og igen til sidst her, hvor det så er guld. Jeg synes, den her den ser mærkeligt ud i guld. Hvor den her den faktisk er okay nice. Men det gør det bare mig. Men det er lidt mystisk, at man kan se cuben derinde, men det er, ja, sjov nok idé. Så ja, lad os komme ind og spille. Jeg ved ikke, om der er sket andet, som sagt. Det må vi se på. Ja, lad os komme i gang. Og så har de også ændret på lidt på noget XP, jeg har hørt. Så de der punch cards skulle give lidt mere. Daily quests skulle give lidt mere. Ugenlige quests. Siger de også, at skulle give noget mere, men jeg synes, det virker, at de giver mindre. Jeg har set på, at den havde nummer 60 før, og nu giver den 50. Så det forstår jeg ikke. Og så skulle man kunne få flere, hvis man klarer de her, når man klarer quest igen. Og så man har klaret dem én gang, så får man stadig et vist antal XP. Ikke lige så meget overhovedet, men man får lidt. Så det er muligt nu at få noget XP. Er I nerf for den, eller kan jeg bare ikke ramme mig? Han kunne ikke ramme mig. Så noget siger mig, at det... den er højst sandsynligt, at jeg er udsolgt her. Og han sælger den også! Okay, nevermind. Okay, så de er ikke... de er exotic. Nu får man 3. Ja, okay. Okay, så man kan gå op på sløbkanten. Det er nok, der er nogen af dem, der har købt her, så. Men det, nej, det er måske ikke engang. Men det betyder så nok også, at den er ikke i arena. Nå ja, så skulle der også være... tak for det lige med reminder mig der. Kraverne, de skulle kunne spawne med guldloot ind i sig nu. Og epic loot, så de kan sådan lyse op. Og så ved man, der er et lilla eller et guldvåben i. Og som jeg forstår det, er det vist kun AR, så SMG'er man kan få fra. Hvad er satan? Kan du lige komme herned? Thank you. Jeg var for at købe nogle flere, men jeg kan da bare tage dem på den her. Hey, hvor mange er der så? 6 styks.
Vil du være? Der er to tilbage der. Dem tager vi da lige med. Jamen, så behøver jeg ikke købe flere, for jeg kan ikke holde flere. Jeg vil lige stakke 6, ligesom en normal chok-chok. Er det normal chok-choks? Du ved ikke ham, jeg holder fat i. Jamen, det gør det også lidt på ham, kan jeg se. Yep. Åh, oh, du har ikke... Jeg har ikke reset den. Det var heldig. Og jeg skal også consume forage items. Hold kæft, det er smart det her. Det har jeg glemt alt om. Det er stadig ikke kønt, det er gang lige nu. 4 sekunder. Og der fisk. Ah. Den tog ikke nok fisk. Ja, den er stadig strong. Det går, jeg synes cooldownen skal ned på den. Jeg kan godt lide, den er der, men den er virkelig voldsom. Så ja, sæt lige cooldownen lidt ned, tak. Det kunne være mucho lækkert. Jeg mangler jo ikke. Lige for craftet. Og der var kun grøn af jer. Nu, så den kan ikke lave om. Det er fandme uheldigt. Wait, han har allerede den der. Holy shit, hvad level er han lige? Er det ikke level 200, man skal have for den der? Eller, ej, man kan selvfølgelig vælge rækkefølgen derinde. Jamen, men stadigvæk. Ej, det er uheldigt, jeg ikke lige... Jeg er dårlig til fejl, faktisk. Nå, det var ingen dum start. Den der er så højt level nu. Det er nok dem, der har spillet det der imposter game mode, før det blev nerfed. For der fik man vist en del XP. Det er, at man lavede sådan nogle private lobbies, som bare var fire. Og så er der mange, der gjorde sådan, at ham der så var morderen, eller imposteren, han måtte ikke nakke folk, og så alle andre, de skulle bare gå og lave så mange tasks, som de overhovedet kunne. Og så fik man sådan 4.000 XP per task, så man fik faktisk en god chat. Det kan man stadigvæk gøre nu, men det giver så kun 50% af, hvad det gjorde før. Så jeg tror, det giver 2.000 per task. Det kan, altså, hvis man keder sig, og man mangler XP, så, og man har tre venner, man lige kan lave det med, så tror jeg, det er meget effektivt stadigvæk. Ikke så meget som det var, men stadigvæk semi-effektivt. Men det magter jeg sgu ikke. Yep. Han er så heller ikke andet. Okay, fanden. Vi kører to. Så popper vi lige et vækkel der. Jeg synes, den blev lidt upræcis, den der. Yep. Don't blame me, blame the game. Det burde mindst... Det kunne også være ting, at de kunne gøre. At den, som bliver ramt af den, ikke tager fall damage. Det synes jeg, at der vil hjælpe. Han har nogen til mig. Det ramte ikke. Det gjorde ondt. Nej! Ej, han var også dygtig, ham der. Han havde lært counter, men han har fandme også mange væk. Men det havde jeg så selv, jeg brugte dem bare ikke. Men det er godt, der er et counter. Altså, jeg kan godt lide det. Jeg er ikke sur på nogen måde, fordi jeg synes, det er godt, at der er et counter mod dem der. Men jeg synes stadig ikke, man burde tage fall damage ombord. Det er bare jeg skal tage fall damage, hvis jeg hopper ud og gør det der. Men personen, der bliver taget, skal ikke tage fall damage. Fordi det er for strong, det synes jeg. Vi skal også lige se her, fordi nu er klokken over 3. Så de har vel opdateret noget her nu, tænker jeg. Angående quests. Hvis de giver 30 nu, hvor de gav 17 før. Kitbash quests. Den her har de så fjernet. Jeg er ret sikker på, at den gav 67 før. Det er jo faktisk at nerfe den.
Det synes jeg, det er mærkeligt. Og så skulle de her to være live. Ja, Grim Fable, og den får man... Det er jo så... 90? Nej, vent lidt. Jeg kan ikke regne endnu. Det er 150.000. Og hvor den anden? Også 150.000. Det er 300.000 i alt. Jeg er ret sikker på, at den er oppe ved Apple Farmen eller sådan noget. Når man kan se dem på mappet. Ja. Og Tomato, okay. Og den anden, den er inde i Weeping eller andet sted. Okay, super. Okay. Så får man også lidt XP der. Ja, lad os da heroppe af, fordi jeg læste også, at der skulle ske noget i Steamy. Man kan også godt se det. Der skulle være så spawnet en ny cube, som skulle have smadret et eller andet. Åh, der mangler det lige lidt af Steamy. Er den... Og det er noget af det der lille af vand der, eller hvad den er kommet fra. Måske. Det kan jeg bruge mening. Ja, det er så også derovre. Men ja, jeg kan huske også en pool af noget lille af vand. Og så lige var også nogle små cubes efter sig. Fedt! Nu sur! Og det er på ulden. Nej, det er ikke på ulden. Jeg venter lige lidt. Hey. Der er flere nu. Okay. Åh, oh, jeg ramte fandme. Hvorfor rammer de mig der? What? Oh my god. Ja, han kommer der. Og så får han ham fucking... Jamen altså... Jeg hader det her. Ja, nu skal jeg væk. Nu gider jeg simpelthen ikke mere. Fuck, det var ikke meningen. Jeg har så løbet ned i ilden. God idé. Så får han også mig ham... Fuck, han kommer og rammer et skud på den. Ej, det er frustrerende. Ja, du dør nu jo. Altså, hvad fanden har du gang i? Okay, når fisk, fair nok. Jeg frustrerer, når man har mini i sådan, at den så selv går over på fucking fireflies. Altså, hvad skal jeg bruge det til? Hvorfor gør den det? Det er jo det, der vil kaste, når jeg sidder og bruger mini så big shield, så vil jeg gerne bruge en firefly. Jo, det giver rigtig god mening. Jeg kan ikke bare gå på min shotgun eller min pickaxe eller et eller andet. Altså, what? Er ham. Det var sjovt, sådan som dem her. Okay, det kan det noget, nevermind. Men at der var sådan nogle, man kunne smadre, og de så gav chok splashes. Det ville give god mening. Hvis det altså lignede chok splashes, så ville det give god mening. Hvorfor kan jeg sætte den væk på den her? Hvorfor kan jeg sætte den væk? Jeg spammer, der sker ikke en skid! Fedt. Stor fanspil. Kæmpe nice. Spammet. Jeg havde masser af tid. Der skete ingen skid. Den satte væggen over mig. Der er sådan noget på mit loft, tror jeg, den gør faktisk. Altså... Ja, tak. Jeg er glad for, at du nakker ham der. Og selvom det er ikke hans skyld, at min væg ikke virker, men det var bare frustrerende. Jeg hader min pump ikke skyder, det gør den heller ikke der, så skulle det se. Ja. Hey, jeg klarede noget. Hvis et ale... Nå, det er til at få en af de her style, så er det. Kæft, jeg er ro. 74, og hvad har den anden? 24, okay, så... Det bliver nok så at gå i longtime, men der mangler lige lidt endnu. Fedt. Nej, det er løgn.
Jeg er lige blevet Suicide Rocket på, nu skulle der være. Jeg er ikke fortjent det her. Ej, du skulle der være. Han er ikke engang en tid. Hvorfor er han sådan efter mig ham her? Jeg fik ikke engang lige der. Fedt. Kom, den anden ende. Hvorfor er han ikke efter ham på nogen måde? Jeg hader det spil nogle gange. Så jeg kan få mig kill nu, eller hvad, hende den anden. Jep, selvfølgelig om det. Nej, det var i gang hende. Wait, what? Altså, ja, super. jeg ved ikke. Ej, det er noget, som vi skal indse. Hvordan døde hun? Det forstår jeg faktisk overhovedet ikke. High Ground havde den der dumme en der til at tage mig med, som jeg brugte de der vægklot. Men sådan en RPG og... Au! Når så er ved at spleefin, så hun ud i zonen og connect, eller hvad? Næh. Hvis jeg begynder at spleefin der, så går hun ud i zonen og dør. Det er jo bare klogt spil af mig. Oh my god. Ej, jeg havde også cracket hende rigtig meget. Og jeg havde også dejligt lægget de der sløb. Eller de er der, men man skal bruge kul på dem, så de... Eller de, altså, jeg tror, at de også måske kommer til at fjerne dem helt, så bare statter dem med dem her. For de er faktisk meget sjove. Men ja, hvis du lige en video, så bare gerne like og abonner på kanalen, hvis du kan bestå pris på. Og så må have en rigtig god dag. Bye bye!